Vi vil nu fortælle, hvorfor Berlinmuren blev bygget i 1961. Grunden til, at man påbegyndte opbygningen af muren natten mellem den 12. og 13. august 1961, var, at man ville have splittet Europa. I vest synes man, kapitalismen er vejen frem. Men modsat i øst regerede kommunismen, som er det stik modsatte af kapitalisme. Kapitalismen er en ideologi, ligesom kommunismen, men derimod et økonomisk system. Kapitalismen er meget kendt, især i USA, hvor alle er sin egen lykkesmed. Kapitalismen bygger på et frit marked, hvor individerne kan udveksle varer og serviceydelser, uden statens indblanding. Kommunismen er et stort fællesskab, hvor staten er den højeste. Kommunisten bygger på, at alle mennesker skal være lige, og at alle mennesker skal tjene det samme. Hvis du opfinder noget, så er det statens opfattelse, og så er de patent på, at du lige har opfundet det. Men hvorfor var det Tyskland, der skulle deles? Det er nok fordi både det land, der repræsenterer kapitalisme, og det land, der repræsenterer kommunisme, var allerede i Tyskland for efter 2. verdenskrig.